Normalt på gummislang, skumgummi, og skumgummi ligger på cirka 60 cm dimension, og det er lidt cirka 20 cm mere på det her. Men nu tager jeg prøve, jeg tager nogle mindre størrelser for at teste, hvor mange de kan suge olie. Nu putter jeg det. Jeg vil sige, nu vi har skaffet nogle råolie. Det der råolie, som det står der på de sådan, og det andet slags råolie, og det er sådan. Og det vil jeg prøve på sådan en slags olivenolje. Det vil pege på, hvordan de suger olie op på haveoverfladen. Og den dykker det ned, som udpresser, lad det stille og roligt køre i haveoverfladen. Selvfølgelig, det er ikke så dybt. Jeg har ikke kan suge midt over på det her, men det skal nok have. Så løfter jeg det op, og så de drypper det ned. Det er havvand, sådan det hvide. Og så løfter fra skumgummi og gummislang op til opsamlingstanken. Og på vej til opsamlingstanken. Og så selvfølgelig igennem 3 ruller og passe det her olie på. Så jeg vil prøve på at få øllet tilbage til det flaske. Og kan man tydeligt sige, den er over 95% olie har suget op, og kun 5% havvand suger op. Nu gentager det flere gange. Havvand vil automatisk løbe ud i haveoverfladen og suge olie op. Og nu er jeg bare på 24 i timen, og så kan man samle masse olie. Så start. Det var forsøget nu, det var test nummer 2.
Og jeg vil forsøge på opsamling olie under is med skumgummi. Først jeg lægger havvand ind i balle. Og jeg har taget det her skumgummi, har ligget på fryser under minus 18 grader. Og så samtidig, jeg har det isblok, der er lavet af havvand og ligger i fryser for et par dage og under minus 18 grader. Og så forsøger jeg det med olie og nogle gamle olie, som ind i havvand. Så kan jeg se, det ligger jeg på og på havvand, og så ligger en isblok. Så kører jeg. Så løfter op, bare under is, og kan bare selv tydeligt sige vand af sur bristeolie op. Og nu bare løfter bare havvand under is og til opsamlingstanke. Og vi vil først at lave en test og sige, hvor man kan samle is på det. Og så prøv på at forsøge at få det olie tilbage. Så kan jeg sige på flasker, og kan jeg samle en under omkring 80% olie op under is på det olie op. Og
resten 20-25% af det havvand. Nu i dag jeg vil lave en opsamling på dieselolie, og jeg har puttet havvand ind på balle, og så jeg vil tage det her, hvis du vil dig her, og det er dieselolie. Jeg prøver at putte det ind i flaske. Så den ser sådan en farve ud, og så putter dieselolie i havvand, og så selvfølgelig forsøger jeg på det skumgummi, og så prøver på opsuge det dieselolie. Og jeg tror, det er lykkes meget godt. Jeg tror, det er alle dieseolie var opsuget til det her. Og nu er jeg dobbelt det ned på det fleste havvand, dobbelt det ned, selvfølgelig også lidt mere dieseolie. Så jeg vil prøve at tage det ud. Og så kan du sige, det er almindelig havvand og dieselolie. Så jeg vil forsøge på at putte dieselolie tilbage til flasken. Mere video. Og så kan man klikke på det her, og så kan man tydeligt se, det er op cirka 80% opsamling af dieselolie, og det resten 20-25% af havvand. Jeg synes, det var lykkes, kan også opsamle dieselolie. Tak.